mig er det at gå en måde at slippe væk fra angsten. Jeg tager mit sko på, går ud af hoveddøren og sætter den ene fod foran den anden, og så er jeg på vej. Når jeg går, er jeg kun til stede på vejen. Alt stress og angst er bag mig. Nu er jeg begyndt at gå sammen med min far. Vi lærer hinanden at kende på vejen. Jeg hedder Frederik Kulmbach, og jeg elsker at gå.